Hos Royal Dutch Gazelle har vi verdens mest moderne samlebånd. Det er her, at alle delene samles. Stellet starter sin rejse på samlebåndet med forgaflen og styret monteret. Alle delene fra vores lakeringsværksted og formonteringen er gjort klar til at blive monteret. Trin for trin, præcist og med fuld opmærksomhed, monteres og kontrolleres hver komponent af ca. 30 specialarbejdere. Skærmene, hjulene og batteriet til at bygge en perfekt gazelle. For hvert 90/20 sekund ruller en ny cykel af samlebåndet, hvorfra en monorail fører cyklerne direkte ud i lastbilen. Klar til at blive sendt afsted til en af vores gazelleforhandlere. Og med tre af disse moderne samlebånd hos Royal Dutch Gazelle, svarer det til en cykel hver 30. sekund.